Min oplevelse med bygningskulturen i Danmark er, at det er ved at gå i glemmebogen, de her gamle traditioner, vi har. Grunden til, at jeg er startet på restaureringsuddannelsen, er for at få en bredere forståelse inden for de forskellige fag, der er inden for restaurering. Jeg vil gerne have tid til at fordybe mig. Det er jo ikke altid, man har det ude på arbejdspladsen, men det kan man her. Og så er det også for at få et større netværk. Restaureringsuddannelsen, det er simpelthen for folk med interesse og passion for bevarelse af ældre bygninger. Og lige nøjagtigt den passion, den dyrker vi her på Håndværkerakademiet. På restaureringsuddannelsen, der arbejder vi selvfølgelig med bygninger, faktisk helt fra vikingetiden og frem til nu. Men i den nærmeste fremtid vil vi gerne sætte fokus på bygninger fra omkring 1900 og sådan 30-40 år frem. Når vi på restaureringsuddannelsen går ud i værkstederne, så forsøger vi at lade kursisterne selv vælge, hvad emner de har lyst til at arbejde med. Den her gang er der blevet arbejdet med forskellige træsamlinger, franske låse, øksehuggede tømmer, restaurering af ældre vinduer, brændte fuger, understrygning af tegl og mange andre forskellige ting. Grunden til, at vi gør det på den måde, det er, at vi lader kursisterne snuse lidt til de forskellige emner, og så er det jo meningen, at de senere vender tilbage på nogle mere specifikke kurser, hvor de får lov at nørde meget mere ned i emnerne. Min grund til at komme her på kurset er, at jeg har en stor passion for at bevare den bygningskultur, vi har i Danmark. Det er det, der driver mig, og jeg kan også mærke, at det er det, der driver rigtig mange af mine kollegaer heroppe. Vi ønsker den her bevaring, og vi har en kæmpe kærlighed for håndværket. En stor del af kurset er også at lære om de arkitektoniske linjer i de bygningsmasser, vi har. Og i den forbindelse har vi også været på byvandring rundt i Hjørring, der byder på overraskende meget forskelligt dansk byggekultur fra 1700 frem. Og det har været utrolig sjovt og spændende at gå rundt for at prøve at undersøge, hvad er det egentlig, der gemmer sig i vores historie. Jeg føler, at jeg har lært rigtig meget på restaureringsuddannelsen, men jeg kan også godt se, at der er en kæmpe stor verden, som jeg først lige er trådt ind i, så jeg glæder mig til at tage endnu flere kurser på restaureringsuddannelsen.